Denne uge vil jeg vise dig en genial aktiv pause. Det er et stræk for ryggen, og du kan lave det stort set, hvor det passer dig. Hvis du står ved et PhysioWall-modul, så har du håndtagene her midt for. Hvis du er derhjemme med en remote-løsning, så kan du finde en dør, en køkkenvask eller andet, hvor du kan få fat på noget, der bliver stående. Jeg tager fat her i håndtagene. Jeg stiller mig cirka en meter fra fixeringen eller væggen her. Og så bøjer jeg lidt i knæene og strækker ryggen lige så langsomt og langt, så jeg får et langtgående stræk i ryggen. Og så kan jeg også dreje lidt til den ene side. Nu får jeg strækket mere over i venstre side, og jeg kan dreje over i den anden side og mærke, at det strækker mere over i højre siden her. Og så tager jeg så og stiller mig lidt tættere på med fødderne her, og nu kan jeg så krumme i ryggen op imellem skulderbladene, sådan et typisk sted, hvor vi har godt med myoser. Der tager jeg også drejer lidt til den ene side, så nu strækker jeg primært mellem venstre skulderblad og rygsøjle og over den anden side, sådan så jeg får strakt de her myoser, der sidder imellem skulderbladene, sådan et typisk sted, hvor vi har myoser. Det her det er altid mulighed for lige at få strakt nogle af de her muskler, som bliver stive og på sigt også begynder at gøre ondt. Brug bare det her halve minuts tid på det. God fornøjelse.